Velkommen til Næstved Storcenter og til Krea Udshow. Mit navn er professor Ole Myhle. Jeg er professor, jeg er videnskabsmand, jeg er opfinder og jeg er tryllekunstner. Og i dag skal jeg lige lave et trylleshow for jer. Nu holder jeg bare min hånd her, så kan det. Jeg ved ikke lige, hvad der sker nu. Nu holder jeg bare øje med. Jeg holder øje med. Okay. Jeg ved ikke lige, hvad der skete der, men har jeg mærket til, at det går opad hele tiden. Hvis nu holder den sådan her, så kan det gå op. Jeg har lidt vand, hvis jeg holder den sådan her, så kan den ikke komme ud, fordi den er lukket i bunden her. Er det ikke smart? Så har jeg en klud, og det her det er mysteriet om den gule klud. Okay. Det er det med farver, det kan godt være lidt svært. Det er mysteriet om den gule klud. Ej, hold nu op. Så forsvinder den. Hvad? Grøn? Ja, jeg synes selv, at jeg er ret grøn. Jeg er affaldssorterer, og jeg kører mindre i bil, og hvad? Grøn? Hvad? Er nu det? Den skal ikke være grøn. Hvordan? Der er en gule klud, sådan der. Lige om lidt, så putter jeg en gule klud ned i posen, svinger tryllestaven, og så siger jeg alle sammen på fokus, og så bliver den gule klud simpelthen. Nej, hold nu op. Ja, og så puster den kommer begge lidt i det her. Sådan der. Så lægger den ikke. Hvad? Hvad? Det er noget med. Hvad skete der lige der? Sådan der. Så. Hvad nu det? Jeg fik luften i hovedet. Jeg har det ikke. Hvis jeg nu gør sådan her. Selv der. Sådan der. Så kan jeg lukke den der. Sådan der. Og så er de begge to lukket. Og hvis så blæser rigtig godt. Okay, måske nogen der kan gætte, hvad farve min usynlige orange klud har. Orange? Hvordan kunne jeg gætte det? Sagde jeg det? Nej, det var også dumt af mig. Okay. Den er i hvert fald usynlig, og den er orange. Hop! Jeg greb den. Se her. Jeg har den. Nu er den blevet synlig. Ja, og ved du hvorfor den er blevet synlig? Det er fordi, I bruger jeres fantasi. Nu kan I se den orange klud. Og prøv at se her. Hvis I nu kan putte den ned i hånden, så beder jeg om at slukke for jeres fantasi. Så bliver den nemlig usynlig igen. Prøv at se her. Er det ikke rigtigt? Hvis du tænder for fantasien og forestiller jer, at den ryger ind i min mund, at jeg har en orange klud inde i min mund, så kan det være, at det bliver virkelighed.